Kvalitet og renhed er de to vigtigste aspekter af enhver essentiel olie. Begge påvirker dets behandlingsmæssige værdi, aroma, farve, styrke og umiskendelige smag. Hos Ameo tager vi en unik 5-trins tilgang for at garantere, at du får essentielle olier af den højeste kvalitet tilgængelig noget sted i verden. Denne proces kalder vi Certifive. Vi begynder med at undersøge hver af vores planteekstrakter. Derefter bestemmer vi oliens kvalitet gennem omfattende test af hver parti, vi producerer. Vi bruger også et banebrydende leveringssystem for at sikre leverancen til dit hjem og gøre produktet klar til brugerens maksimale udnyttelse. Ameos dygtige videnskabeligt baserede rådgivningsafdeling kontrollerer disse 3 trin. Vores sidste vigtige trin er at lade dig prøve, se og føle Ameos forskel for dig selv. Så kan du bekræfte kvaliteten og renheden. Nummer 1. Udvælgelse. De unikke karakteristika og fordele ved Ameos essentielle olier begynder ved forskellige landbrug fordelt over hele verden. Via en omhyggelig udvælgelsesproces har vi valgt planteekstrakter, der giver rig, gavnlige og miljømæssigt ansvarlige produkter. Planternes oprindelse, omhyggelig forskning og vurdering er for at sikre ideelle grolokationer, klimaer og selv høstsæsoner. Vi udsøger landbrugspartnere, der kan sikre organisk-botanisk kvalitet, når det er muligt. Hver bedrift, der gror og høster, kontrolleres gennem besøg for at sikre bæredygtighed og etik mod miljøet og medarbejdere, samt miljøvenlig praktisk og råmaterialets kvalitet. Nummer 2. Godkende. Efter de strenge kvalitetskrav er overholdt, ankommer de store mængder olie til vores state-of-the-art faciliteter til yderligere gennemgående analyse og test. Vi begynder med 7 industristandardtest. Efter at de er bestået, tager vi olien igennem endnu en uvurderlig test. Derefter er olien Certifive godkendt eksklusivt for Ameos essentielle olier. Dette betyder, at vores produkter lever op til de amerikanske farmaceuters kvalitetskrav og opfylder ISO-normer, der bekræfter tidligere klinisk kvalitetstest og vores cellers aktive gennemtrængelighed. Dette garanterer, at olierne er af samme eller bedre kvalitet end dem, der er blevet anvendt i klinisk test, og som er i stand til at trænge ind i levende menneskelige celler for maksimalt udbytte. Nummer 3. Leverance. Når vores klinisk klassificerede Ameo-essentielle olier er godkendt som celleaktive og gennemtrængelige, fortsætter den krævende leveringsproces for at sikre, at du får gavn af oliens fordele. Vi bruger kun fremstillingsvirksomheder af høj farmaceutisk kvalitet, der følger FDA-standarder. God fremstillingspraksis af hver parti er omhyggeligt filtreret, fyldt på flaske, lukket og forseglet med den mest avancerede og kliniske teknologi, der findes. Hvor faciliteter rengøres, skylles og steriliseres mellem hver parti for at undgå urenheder. Nummer 4. Ameos videnskabelige kvalitetskontrol fører tilsyn med hele processen, godkendelsen og leverancen af alle Ameos essentielle olier. Denne kvalitetskontrol består af industriens førende forskere, læger, videnskabsfolk og eksperter på olie. De arbejder som et team for at sikre produktets kvalitet og renhed. Sidste trin. Vi kalder den Ameo-forskellen, fordi vi er sikre på kvaliteten og renheden af vores olier. Vi har skabt et komplet Ameo-forskellesystem, der giver dig mulighed for at tjekke det hele selv. Besøg hjemmesiden amerodifference.com og indtast dine oliers unikke flaskenummer, som findes på bunden af flasken. Så vil du øjeblikkeligt få adgang til de udførte test af den specifikke forsendelse og dens kvalitetsresultater. Hjemmesiden omfatter også video af hver olietype, der gennemtrænger levende celler. Ameo leverer ren natur, sund videnskab og et rigt liv i modsætning til, hvad den essentielle olieindustri før har vist. Kvaliteten og renheden af vores certificerede essentielle olier garanterer, at du får mest muligt ud af hver dråbe nærende Ameo-olie.